Vi har lavet et forsøg omkring salt i havvand, og det vil jeg fortælle lidt om i dag. Øhm, Først vil jeg starte med formålet, og formålet med vores forsøg var at bestemme saltindholdet i havvandet, og derefter ønskede vi at titrere og finde ud af, hvor mange kloridioner vi kunne finde i vandet fra Storebælt af. Og det er sådan, at havvandets indhold af salt findes ved at inddampe i første omgang, og derefter måler vi så densiteten af havvandet. Og ved hjælp af Mohrs titrering, som er en titrering med sølvioner, hvor man bruger kromationer som indikator, måler vi så kloridkoncentrationen i havvandet. Og som vi også ved, fordi vi har prøvet før, klorid danner et tungt opløseligt hvidt salt, når man tilsætter sølvnitrat til analysen. Og det kaldes så i kvalitativ undersøgelse, fordi vi decideret finder ud af, hvad der er i opløsningen. Og det samme kan så gøres ved en kvantitativ undersøgelse, hvor vi så kan finde ud af, hvor meget klorid der er i opløsningen. Og selvom havvandet er fortyndet, findes der stadig kloridioner i, og tildryppelsen af sølvnitraten vil så medføre mere bundfald, som vi kan se, når opløsningen står stille og roligt skifter farve. Og det punkt kalder man ekvivalenspunktet, og det er når alle kloridioner er væk, og sølvnitraten ikke gør nogen effekt, for vores sags skyld i hvert fald. Ekvivalenspunktet er synligt grundet den indikator, vi har brugt, hvilket giver en farve præcis når den tildryppes. I dette forsøg bruger vi så kaliumkromat, som har en gullig farve, og når der titreres og ekvivalenspunktet findes og passeres, vil væsken blive rødlig på grund af den sølvkromat, der er dannet. Og sølvkromaten er så lettere end sølvkloriden, hvilket også er grunden til, at sølvklorid fældes først. Og så er der noget om vores apparatur, og det apparatur, vi har brugt, er burette, stativ, pipette, 25 ml med sugebold, og så er der en konisk kolbe, varmeskab, måleglas, målekolbe 250 ml med prop, og så er der en petriskål. Og så er der de kemikalier, vi har brugt, og det er sølvnitrat, kaliumkromat og havvand. Og så er der vores fremgangsmåde for inddampning. Og det er sådan, at vi har vejet en petriskål, og derefter har vi noteret dens masse i vores beregningsskema, som kommer om lidt. Og så har vi taget 25 ml af vores havvand ved hjælp af en pipette og overført til vores skål, hvor skålen og havvandet blev afvejet og skrevet ned i vores beregningstabel. Og så har vi så også stillet vores skål med havvand i varmeskabet, indtil alt vandet er fordampet, så der kun er tørstof tilbage. Og så er der en fremgangsmåde for vores titrering, hvor vi skulle fortynde havvandet, fordi kloridkoncentrationen er så stor, at det er nødvendigt for forsøget, at vi fortynder den inden titreringen. Så overfører vi 25 ml af havvand med vores pipette til 250 ml målekolbe, og så fylder vi op med demineraliseret vand til mærket på kolbens hals. Og så overfører vi så 25 ml fortyndet havvand med vores pipette til 250 ml konisk kolbe, og så tilsætter vi nogle dråber kaliumkromat for at få den der tydelige gule farve for at bruge som indikator. Og så fylder vi så vores burette med sølvnitrat og nulstiller. Og opløsningen i kolben titreres med sølvnitratopløsningen fra buretten, og så sørges der for sammenblanding ved hjælp af en roterende magnet i vores væske. Og her på billedet kan man se kaliumkromaten
som har den der gullige farve, og vores magnet, som her roterer, hvor den gullige farve, hvor vi er begyndt på vores titrering, og den gullige farve er tydelig. Og her finder vi så ekvivalenspunktet, og der er dannet, hvor der er dannet den sølvkromat, som vi vil nå frem til. Og her ser vi så vores opstilling. Her er figuren på vores opstilling, og her er vores oprindelige opstilling med alle de materialer, som vi lige har fortalt. Dog har vi ikke en billede på inddampningen, desværre. Det har vi ikke lige fået taget. Og så vil jeg starte med at besvare bestemmelsen af masseprocenten af salt i havvandet ved inddampningen. Og det er sådan, vi har vejet alle vores ting. Vi har vejet vores glasskål og glasskål med vores havvand i. Og for at finde havvandets masse, så har vi minuset de to tal med hinanden og fået 25,2 gram. Og så har vi fundet massen af salt plus glasskål, og det er så 192,17 gram. Det beklager jeg ikke har fået skrevet. Og så finder vi massen af vores salt, og det er 0,23 gram, hvilket vi har fundet ved at minuse vores masse salt plus glasskål og med vores glasskål, altså massen af vores glasskål. Og så finder vi så koncentrationen af masseprocenten, og det gør vi ved at sige masse af salt divideret med massen af havvand gange med 100, som vi også kan se her. Og det giver så 0,92%. Og så har vi fået densiteten af vores havvand, som er 1,0008 gram per milliliter. Og det har vi gjort ved hjælp af den her trekant her, hvor vi har divideret massen med volumen af havvandet. Hvilket vil sige, at vi har fået 0,0092 gram salt i 1 ml havvand, som er det samme som 9,2 gram salt i 1 liter havvand. Og her har vi så vores beregningsskema for alle de ting, vi har fundet ud af. Og her har vi så efterbehandlingsspørgsmål 1, hvor vi skulle beregne stofmængden af sølvnitrat i den tilsatte volumen 0,05 gram per mol af sølvnitrat. Og for at finde stofmængden ganger man stofmængdekoncentrationen med volumen, som man også kan se her. Og det gør vi så og finder ud af, at det er 0,0008 mol, og ved vores anden titrering finder vi ud af, at det er 0,000775 mol. Og så er der et underspørgsmål, som hedder, hvor stor en stofmængde Ag+ ioner er der tilsat. Det vil sige, at vi skal finde stofmængden af Ag+. Og de to stoffer, altså Ag+ og NO3-, reagerer 1 til 1, og derfor er de ekvivalente. Det vil sige, at resultaterne er det samme som første opgave. Så første titrering 0,0008 mol, og anden titrering 0,000775 mol Ag+ ioner. Og så har vi efterbehandling 2, som går ud på, hvor stor en stofmængde kloridioner 25 ml fortyndet havvand indeholder. Og de er så ekvivalente med sølv, derfor 0,008 mol for første og 0,00775 mol for anden titrering. Og så skulle vi så beregne kloridioner i fortyndet havvand, og det gør vi så, altså vi har brugt de her 25 ml, altså 0,025 liter fortyndet havvand, så vi bruger igen, altså for at finde koncentrationen, bruger vi igen stofmængden divideret med volumen, altså bliver vores svar 0,032 gram per mol
kloridioner i det fortyndede havvand i første titrering, og 0,031 gram per mol kloridioner i den fortyndede havvand i anden titrering. Så har vi så efterbehandlingen 4, som går ud på, hvad kloridionindholdet i ufortyndet havvand er. Og så vidt jeg husker, så er forholdet mellem de to 1-10, og man ganger derfor den første og den anden titrering med 10, hvor vi så får 0,32 gram per mol kloridioner i ufortyndet vand i den første titrering, og 0,31 gram per mol kloridioner i ufortyndet havvand i anden titrering. Og så er der så femte spørgsmål, som går ud på, at vi skal antage, at kloridionerne udelukkende findes sammen med natriumionerne. Og så beregner vi så massen af natriumklorid i 1 liter havvand. Og her går vi så ud fra den her igen, hvor stofmængden er det samme som koncentrationen gange med volumen. Og der får vi så, at det er 0,32 mol. Og ved første titrering, der siger vi så ved hjælp af den her, for at finde massen af natriumklorid, siger vi så stofmængden gange med molarmassen, som er 18,7008 gram ved første titrering og 18,1164 gram ved anden titrering. Og så er der så spørgsmål 6, hvor vi skal anvende densiteten af havvand for første del af øvelsen til at finde massen af 1 liter havvand, og så skal vi derefter beregne natriumkloridindholdet i masseprocent. Og densiteten af havvand er det samme som massen divideret med volumen. Og så skal vi så gange med 100 for at få det op til liter. Så det er 1000,8 gram salt i 1 liter havvand. Og for første titrering, så er koncentrationen af masseprocenten 1,87%, og for anden titrering er den 1,81. Og her skal vi så bruge formlen for koncentrationen af masseprocenten. Og her ser vi så beregningsskemaet for alle resultaterne skrevet ind. Og så har vi så spørgsmål 7, hvor vi skulle sammenligne natriumkloridprocenten med det saltindhold, som blev målt i første del af øvelsen, og hvordan man kan forklare eventuelle forskelle mellem de to tal. Og det er jo sådan, at det antages, at kloridionerne kun går sammen med natriumionerne, hvor det egentlig ikke er sådan. Der er også andre ioner i havvandet, som de kan vælge at gå sammen med. Derved er der mere klor i vandet, end der er blevet beregnet. Der kan også være små fejlkilder, som ikke har den store indflydelse på resultaterne eller på forsøget. Og disse fejl kunne så være vejning eller kalk eller lignende, som sidder fast på reagensglassene, som ikke er blevet rengjort ordentligt. Og nu er havvandet jo taget fra havnen af, så der kan være stor forskel på koncentrationen, hvis det var åbent hav, og der er en masse vand strømmer ind, og der er en kant, hvor vandet ikke kan fortsætte, så vil der opstå en større koncentration af nogle stoffer. Og som sagt er der eventuelt forskelle. Som sagt, så kunne det være, at andre ioner, som kunne gå sammen, i stedet for dem, vi ønskede at se. Og derfor kunne der så ske en fejl under titreringen, hvor man har været for hurtig til at dryppe, hvor man vil have, at det skal gå lidt stærkere, og hermed får man en lavere sølvnitrat. Altså kan man være nået ekvivalenspunktet for et par dråber inden. Og så har jeg en konklusion, og vores konklusion er, at vores forsøg lykkedes, og vi fik opfyldt vores formål, som var at bestemme saltindholdet i havvandet, og derefter titrere og finde ud af, hvor mange kloridioner vi kunne finde i havvandet.